Hej Rane. I dag skal vi til at lege lidt mere med min søns mikrobit-computer. Og det er den her ultrabit mikrobit-computer. Og det vi skal i dag, det er at vi skal sætte noget til den. Og der skal vi lige være opmærksom på det her med, at der er en sort og en rød ledning. Og det her stik her, det har jeg måske prøvet, at det kan man ikke sætte forkert i. Altså den skal vende på en bestemt måde. Og du opdager også med batterierne, de skal vende på en bestemt måde. Det er altså jævnstrøm. Det vi har med at gøre her. Så det er ikke ligegyldigt, hvor ledningerne sidder. Lige i dag, hvor vi skal sætte en højttaler til, gør det kun en lille forskel, men når vi skal sætte LED'er eller motorer eller andet til, så er det altså en meget stor forskel, om man gør det den ene eller den anden vej. I tilfælde med LED'er, der vil de faktisk ikke virke. Der er masser af de her komponenter, der ikke vil virke. Mikrobit-computeren vil heller ikke virke, hvis strømmen kom den forkerte vej igennem. Det er heldigvis ret svagt strøm, vi arbejder med. Det er 3 volt. Altså det er 2,5-volts batterier, så der er ikke den sådan store fare for, at vi får ødelagt noget i det her tilfælde, hvis vi gør det forkert. Men det betyder, at du skal have en god vane med at føre ledningernes farver igennem og vide, hvilken farve der er hvad. Altid bruge de samme farver i stedet for en sort eller en rød. Så hvis du har en sort eller en rød, så fører den farve videre. Bare med ganske få komponenter, så mister man simpelthen overblikket. Så få nogle gode vaner her. Og nu skal vi til at lave et program, der kan spille en melodi. Det jeg vil lave, det er sådan en buzzer, hvor man får en melodi og et lille ikon på de forskellige knapper. Så jeg tager et input og trykker på knap A. Så får jeg en musikstykke, den her melodi, her. Og så trykker jeg, så kan du se, så kommer ledningerne på. Den viser, hvor ledningerne skal være hen. Og så trykker jeg. Og så kom den her melodi, men jeg vil også gerne kunne se et ikon på, så jeg sætter et ikon ind. Og det kan være hjertet, f.eks. om den kommer sidst eller først. Det gør en lille forskel. Prøv lige at lege lidt med det. Hvis den kommer først, tegner den ikonet først. Hvis den kommer til sidst, starter den melodien og tegner ikonet. Så nu prøver vi lige den her vej. Der har man indtryk af, at det sker sådan nogenlunde samtidig. Hvis man trækker den her ud og sætter den øverst. Så kommer der en lille forsinkelse. Så det, jeg tænker umiddelbart, at jeg gerne vil have det omvendt. At ikonet skal være sidst. Leg lidt med det her med rækkefølgen. Det er nemlig ikke helt ligegyldigt. Så laver jeg inputtet hernede. Trykker på knap B. Så skal det være et andet melodi og et andet ikon. Så jeg tager den der melodi. Og jeg vælger en anden på drop-down-menuen. Leg lidt med dem. The Entertainer får vi for eksempel. Og et andet ikon, og det kan være smileyen for eksempel. Og det vil sige nu herover, så kom den. Så tager jeg mit input hernede. Jeg vil også gerne kunne fjerne dem, så hvis man kommer til at trykke samtidig, så kommer der ikke noget signal ud. Så hvis der er A og B samtidig, så skal musikken, den skal stoppe alle melodier, og den skal heroppe under grundlæggende more rydde skærmen, så der ikke står noget på skærmen. Så hvis to bare trykker samtidig, og vi bruger den til sådan en, hvem har trykket. Hvis man trykker samtidig, sker der ingenting. Det er den sidste, der har trykket, der får ret. Så jeg har det her program nu. Og der skal jeg så, ved start kan jeg sætte noget grundlæggende ind, det har jeg jo gjort nogle af de andre gange, og skriver heroppe musik. Og så henter jeg det her program til min mikrobit. Jeg gemmer den hernede og trykker gem. Og nu har jeg altså lavet en mappe herinde under dokumenter ultrabit, der har lavet en til mig selv. Det hedder musik. Læg mærke til det der med parentesen, det er fordi jeg har lavet flere andre programmer, der hedder musik. Så derfor får den en fortløbende nummerering. Og nu skal jeg så lægge det her over på min mikrobit. Jeg åbner den her mappe her. Og det nemmeste er faktisk, at jeg nu bare tager mikrobitten og sætter til mit USB. Så åbner den nemlig op her på min computer. Det har jeg indstillet den her til. Og så kan jeg tage mit program og trække direkte over. I nogle af de andre film har jeg taget den og trukket den ned. Herned.
Men jeg kan også trække den bare direkte over i mappen herover. Det tager lige et kort øjeblik. Og den blinker i al den tid, den overfører, og nu lyser den vedvarende her. Og den er allerede i gang, den her computer. Så nu trækker jeg stikket ud. Og så starter jeg lige programmet forfra. Nu kommer min tekst, jeg har sat ind. Og nu kom mit ikon, det andet ikon. Men nu skal jeg sætte lyden til. Så nu prøver jeg lige først at sætte den røde heroppe på 0. Og den blå, nu kommer den ikon hernede, og den blå herpå. Hvis man kommer til at tage ind over nogle af de andre ben, så giver den et signal, et faresignal, så man skal ramme lige præcis kun på én, fordi alle de her ben kan sende signal, altså alle de her korben. Så nu har jeg altså en mikrofon sat til. Nu trykker jeg. Og der kommer ingenting, så justerer jeg lige mine ben her. Så I skal altså være sikre på, at I rammer rigtigt. Og herover. Nu prøver jeg lige for god ordens skyld at bytte rundt på dem her. Og du vil opdage, så den vil faktisk gøre det i begge tilfælde. Lyden vil være lidt forskelligt, og vi ser lidt længere i en senere video på, hvad det er for en vej, der er den rigtige vej. Jeg håber, det her det var inspirerende, og have en god dag.